Se, jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg er sådan lidt national-skandinaver. Jeg er også meget national-dansker. Jeg er faktisk stolt af Danmark, og jeg er stolt af Skandinavien. Og jeg er faktisk stolt af SAS. Nu, jeg har rejst meget, og rejser også forholdsvis meget stadigvæk. Og har I set den der tv-reklame, hvor at med forskellige skuespillere og kendte personer, så står SAS-flyet et eller andet sted i verden, og så kan jeg ikke huske, hvordan nu er du næsten hjemme. Jamen, jeg må indrømme, jeg har det sgu lidt, så jeg får næsten tårer i øjnene, fordi jeg har det også sådan, når jeg står et eller andet underligt sted i verden, så står der lige pludselig et SAS-fly, og det kan ordentligt købe, hvad det flyder til Stockholm, så har jeg det næsten som, at nu er jeg næsten hjemme. Altså, det er sådan lidt af Skandinavien, der er blevet transporteret ud. Jeg kan rigtig godt lide SAS, jeg går derover mig hver dag over, at de ikke kan finde ud af at drive forretning. Jeg ved sgu ikke, hvad der er galt, men det kan de jo altså ikke. Så det vil ærge mig meget, hvis de en dag kollapser helt. Men de har faktisk lanceret en kampagne i øjeblikket, som jeg bare tænker, bingo mand, hvor er den god? Jeg har taget den med her. Det er jo simpelthen mere værdi, det de kører på. Jeg håber, at forbrugeren forstår det. Fordi det, de jo går ud og siger, det er, kan en flybillet til 725 kroner være billigere end 498? Det er sgu da et godt spørgsmål. Et kort svar er selvfølgelig, det er jo også det, der er en skjult agenda for SAS. Ja, det kan den godt være. Jeg møder nogle gange nogle forretningsfolk, der siger, at jeg flyver simpelthen ikke med SAS mere, fordi jeg kan købe den billet 500 kroner billigere, når jeg skal en tur til Frankfurt. Nej, hvordan gør du det? Jamen flyver med Norwegian, siger jeg. Okay. Når så du flyver med Norwegian, har du oplevet, at der er længere ventetid i lufthavn? Ja, siger, det kan godt være. Nogle gange så bruger jeg måske 45 minutter mere i køen, men det er sgu okay, jeg sparer 500 kroner. Okay, siger. Hvad så, når du kommer til Frankfurt, lander du så i samme lufthavn som SAS? Nej, nogle gange så lander en, der ligger lidt længere væk, men jeg skal kun bruge en time, så kommer jeg ind til byen, og jeg har sparet 500 kroner. Okay, siger. Betaler du ekstra nogle gange for din bagage eller for noget andet? Ja, hvis jeg har en ekstra kuffert med, så kan det godt være, at jeg lige giver 40 kroner ekstra, men jeg har sparet 500 kroner. Hvis nu vi lige prøver at lægge sammen den tid, det koster dig, når du normalt charger, eller den arbejdstid, din virksomhed giver dig eller noget andet, så er det jo ikke gratis tid, du venter i lufthavnen 45 minutter, du bruger en time i den anden ende, og du skal betale noget ekstra for det her. Det er jo kost, du skal lægge ovenpå. Men vi har jo en tendens til som forbruger at elske det her rigtig meget. Vi synes, det lyder billigere. Vi har det rigtig godt med noget, som egentlig lyder som om, at det har et rigtig godt udgangspunkt. Så det egentlig virker som om, det er rigtig, rigtig billigt. Så det har vi en tendens til ligesom at slå ned på og tænke, det er rigtig godt. Jamen, lad mig lige give jer et hurtigt eksempel. Jeg skal lige se, om I er meget rationelle eller meget irrationelle. Det er meget svingende resultat, jeg får på det her. Jeg har lige en hurtig øvelse. I skal lige lege med tanken, at jeg står med to gavekort herop til, skal vi sige det, til Fona. Der var et gavekort, og der var et andet gavekort. Gavekortet herop har en værdi på 100 kroner. Gavekortet herover har en værdi på 200 kroner. Okay? Alle med så længe. Nu skal jeg lige vise jer noget, og så skal vi lige vælge den her. Nu siger jeg lige, det herop, det er en løsning A, og det her, det er en løsning B. Lige om lidt, så vender jeg tavlen rundt, og så skriver jeg noget på den her. Og alle jer, som umiddelbart helst vil vælge løsning A, skal jeg bede om at række hånden i vejret. Og nu gælder det altså ikke, der er nogen, der sidder og siger, jamen, jeg vil sgu ikke have et gavekort til Fona. Det er sådan set ikke det, casen handler om. I skal forestille jer, at jeg gerne vil have et gavekort til Fona, okay? Så herop har vi altså gavekort med en værdi på 100. Her er der gavekort med en værdi på 200. Nu skriver jeg lige forudsætningerne på, og så når jeg vender den om, alle dem, der vil have æren, skal reagere spontant. Er I klar? Det er en rimelig simpel og let øvelse, det her. Nej, der er ikke nogen fælde i det her. Gavekort herop til 100 kroner, det får I gratis. Gavekort til 200 kroner skal I betale 70 kroner for. Hvilken et vil I helst have? Hvor mange vil have æren? Ræk hånden op venligst med det samme. Fantastisk. Der er en. Er der slet ikke andre, der vil have æren? Den er gratis for pokker. Nej. Hvad vil resten? Vil I have B'eren, eller sidder I og tænker, jeg vil fandme ikke i Fona? Okay, jeg er jubelagtig glad for, at der er rigtig mange i det her rum, som tager en B'er. Rigtig mange gange er der faktisk et flertal, der vælger æren. Nu skal jeg ikke gøre nogen fornærmet herinde, men hold kæft, hvor er det dumt at vælge æren.